Vi sejler i dag typisk passatvindsvejr her midt på Atlanterhavet. Vi har medvindssetup'et sat. Det blæser vel 8-10 sekundmeter konstant i middelbølger. Det vi holder øje med, det er squalls. I kan se dem derovre. Der er to. Der er en her, sådan, cirka 50 grader og en 30 grader. Vi kan kende squalls på de sky, der er flade i bunden, og så er de relativt høje de andre. Og så har de regnvand nede under. De giver en hel masse vind, altså op til stormstyrke, hvis man er uheldig, på forkanten. Og en masse regn, og så vindstille bagved. Så de driver med systemet. Ikke nødvendigvis samme retning som vinden, fordi vinden kan være anderledes oppe. Så vi skal pejle dem ligesom, hvis det var et skib, og vi skulle finde ud af, om vi var på kollisionskurs. Og hvis vi så kan se, at vi rammer den, så skal vi reducere sejl, inden vi kommer ind i den. Eller dreje for at undvige den. Og badebukser på. Det er en anden måde at gøre det på. Smide sejlene og bukserne, og så frem med shampooen. Jeps. Der er også en bag dig, Mugge. Jeg har set helt over på den anden side. Ja. Giv ham min røde, hvis der er. Det er sgu wild. Ej, hvor ser det vildt ud. Det ligner sådan en ørken på en eller anden måde, bare i vand. Det er ikke som med bølgerne. Jeg elsker bølgerne så fuldkommen. Det er wild. Skal. Det er sgu wild. Nej, så fik du lige renset skægget efter din lille mad. Her, og så også den der sved. Skal vi lige have lidt til? Så for et kvarter siden, 10 minutter siden, var vi oppe på 11-12 sekundmeter. Og så ræbede vi forsejlet. Så kom der en squall, som tog 13-14 sekundmeter med sig. Og en masse vand. Og så lige efter, så var vi nede på en 3-4 sekundmeters vind, og sejlet bare bladret. Og nu her, efter et par minutter, så er vi oppe på 10 sekundmeter igen. Og 7,5 knob. Det er sgu sindssygt. Jeg tror mit tøj, som jeg kan tage tørre, lige skal bruge en dag mere. Og om natten kan man ikke se så meget, men vi kan faktisk se dem på radaren. Den der store røde plet ved siden af os, det er faktisk en stor by, og den får vi besøg af lige om et øjeblik. Helt væk der. Den sygeste squall nogensinde. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det. Det hedder med gang i den pitske nu. Jeg har aldrig oplevet så voldsomt regn. Klokken er 10 minutter i 1, og Thomas og jeg er på vagt. Nu er der andre folder på suppen. Vi har et stort vejrsystem lige til styrbord for os, som i de sidste 3 timer har givet lidt underlig vind. Den er sprunget en del, den har været helt nede og vende 1,4 meter i sekundet. Så vi har motoren tændt lige nu for at prøve at søge udenom det. Ja, det tordner også. Der kom lige en tordenlyn.
Det var altid spændende at være bogstaveligt talt midt på Atlanterhavet. Og så tordner det. Har du prøvet det før så? Ja. Det er... That's a first. That's a first. Så har vi skulle lige opdaget et lille AS-signal. Og 219, det er en dansk båd. Det er altså lidt spøjst. Sætter kurs direkte mod os nu. Fedt. Jeg tror altså, de er de midt ude i... Midt ude i regnet. Midt ude det der. Man kan også se, at de skifter kurs. Ja, det er hæftigt, så Det er seriøst nummer 2 båd, vi ser ud over det der tankskib der. Ja. Altså er det en fucking dansker, hvor er det sjovt. Fordi det er meget, meget tydeligt, at de er på vej ud af det med den kurs, de har der. Hvis de bliver ved i nogle uger, den der kurs, så rammer de Afrika. Nej, 2.000 kilometer hver retning til land. Ja. Og så flyver ned 2 kilometer fra os. 2 gange. 2 gange. Vi er derude omkring, hvor at vindstøden er så kraftig, så regn føles som projektiler mod kæmpe. Det er umiddelbart ubehageligt. Nu har vi besluttet at tage storsejlet helt ned, og så rulle Genuaen en lille smule ud, og så bare kun sejle for den. Så der kan komme en smule mere ro på, så mandskabet kan næsten destruere. Jeg er fryset, jeg er træt, jeg skal tisse, jeg er sulten, jeg er våd. Nu vil jeg snart gerne være færdig. Tag sejlsinger på i søen. Styrer mod vinden i bølger. Det er alle sammen øvelser, vi har lavet før. Vi har ikke gjort det i 4 meter høje bølger før. Vi har ikke gjort det i 14 sekundmeter før. Og vi har ikke gjort det midt ude på Atlanterhavet før.